Godmorgen til en noget våd morgen her i Klosterheden. Men til gengæld, så har det virkelig været en fantastisk morgen. Vi har ikke gået mere end 5 minutter ned ad grusvejen, før der kom en flok krondyr og krydsede. Så gik det cirka 30 sekunder, så fulgte ulven efter. Og lige nu, der sidder vi og kigger på et par krondyr, som bare stille og roligt går og græsser. De har ikke fået øje på os. Så det går stille og roligt. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få... Jeg kan lige vise det, man kan ikke se det. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg skal lige prøve at stille sig op. Jo, der. Kan man se det? De er langt ude. Der går en hen og en tyr. Stille og roligt. Og græsser.